jeg udlægger illusionen. Okay. Og vi kan sige, for den er lidt dum. Okay, jeg starter ud. Det må lige komme dem der. Jo, for jeg skal lege. Du skal lege, Mathias. Hvad siger du? Du skal ikke komme op med det. Ja, hvad siger du? Mathias, du er i gang med det. Hvad? Jeg har leget med dem. Nej, jeg har lagt. Jeg har lagt noget på det. Det er en løgn. Mathias, hvad gør? Er det så? Er det opkaldt eller noget? Ja. Nej, vel? Jo. Nej, det er dig. Det er lige det, der er Marie. Det var, okay, prøv lige det. Det skal jeg prøve at sige nu. Det var en dejlig solskinsvejr, og de små... Nej, det var den store... Det er lidt her! Ja. Og en solskinsvejr! Super! Gå nu, Mathias! Gå med det! Og han noget mere! Men det kom du en sidste inliner! Super lille, super soriske inliner. Vi leger. Vi skal være stille, så vi leger. Ja, så kan vi hen. Og så have det. Så kommer jeg lige små blyde. Nej, det er mig, der bliver vildt. Så er den ene blyde. Bræn. Jeg tror, det bliver midt ud. Så kan jeg jo se. Nej, det skal vi se. Er det mig, der vil være med? Hvordan vil du lave det?